En ting. Hvad? Jeg har ikke fået blomster. Hvad? Ja. Bang. Vi er på vej til Aalborg i dag. Hov. Vi er på vej til Aalborg, fordi at vi skal ind i centret. Og det skal vi, fordi at vi skal lige fejre, at vi har årsdag. To årsdag, faktisk. Værsgo. Så det skal vi fejre os. Der står simpelthen drikkevarer klar her til os. Man skulle næsten tro, vi havde været ude før i dag. Vi kører nu, og så er der jo en lille time, hvor vi kører. Og det er også godt nok. Ja. Og så har jeg en lille overraskelse til Nicoline, men det fortæller lige mere om, når vi er kommet op. Okay venner, jeg har hævet 1000 kroner, fordi at, jeg har en lille opgave til Nicoline. Og den går altså ud på, at hver gang at hun rører ved en ting, når vi er inde i en butik inde i centret, så får hun tillagt 50 kroner. Og hvis hun når at røre ved 20 ting, så har hun altså for 1000 kroner. Så det bliver spændende at se, om at hun fuldfører opgaven, og det regner lidt med, at hun gør, fordi at, hun kan godt lide at pille ved ting, når vi er ude at shoppe. Ja, rolig. Hallo. Og opgaven den starter nu. Nå, nu har hun altså allerede fået rørt ved et par ting, og hun ved altså ikke, at at hun får noget per ting. Det ville jo ikke rigtig give mening, hvis hun vidste det. Hun tror bare, at jeg filmer en ganske almindelig vlog. Tihi. Nej, ikke noget. Skal du slet ikke røre ved noget af det, du ser? Jeg sætter lige tiden på pause her, mens vi går over i det andet center. Vi har lige taget os ud i bilen, fordi at vi har bestemt noget sunset, og der er rigtig meget larm inde i centret. Det er faktisk sjovt, fordi at sunset, det var faktisk der, hvor vi mødtes første gang. Nej. Jo, det var det. Jo, vi mødtes på sunset. Jeg kan ikke sige, at vi har mødtes på en bar. Jeg har vlogget i dag, som du ved, men jeg har faktisk filmet ikke så meget mig, men mere dig. Og du har faktisk rørt ved rigtig mange ting. Og jeg har faktisk holdt øje med mange ting, du rørt ved i butikkerne. Og det er sådan, at jeg har talt op for hver ting, du har rørt inden for den time, vi har været derinde. Minus pausen, vi lige holdt. Der har du rørt ved 20 ting, og jeg har lagt 50 kroner til for hver ting. Og jeg havde taget 1000 kroner med i kontanter, så det faktisk siger, at du har rørt ved for 1000 kroner. Jo. Mm. Nej. Tag dem nu. Nej. Tag dem. Du har skidt sådan set. Jamen tak da. Ja, det er det faktisk. Jeg skulle næsten bare blive i æsken.
Er det dejligt at have 1000 kroner mere at handle for? Ja. Du har da fået noget af den første ting. Hvad er det? Nej! Jeg må sige, jeg er faktisk lidt overrasket over, at du nåede at røre ved 20 ting, fordi at det gik sådan lidt langsomt der i starten. Og så lige pludselig, så i slutningen, jeg tror vi var 10 minutter eller sådan noget tilbage, så var vi inde i normal. Og det er altså et sted, hvor at, ja, hvad du plejer at sige, man skal ikke lukke dig ind i Netto alene, fordi at, så går det galt. Og jeg har lidt sådan nipsting og sådan noget i Netto, normalt det er lidt det samme. Ja, så vi har fået købt første ting, og nu skal vi altså videre. Kæft med solen, den kom der lige frem. Vi har været lidt rundt i centerne nu. Er det okay, at holde dernede? Ikke, der er plads deroppe. Det tænker jeg, det er. Okay. Jeg tror, det er fint. Vi skal tage billig blomst. Jeg ved ikke hvorfor, men det er jo lige nu, at vi skal billig blomst, og det skal vi selvfølgelig. For det er jo hende, der skal bruge de her penge, og hun har ca. 500 kroner tilbage at bruge af, så hun er rigtig god indtil videre. Så nu skal vi altså ind i billig blomst for at se, om vi kan finde noget mere. Hun har snakket lidt om, at hun mangler en potte, hvad hedder det, potte, krukke, ting, et eller andet. Og alle tingene, dem viser vi selvfølgelig, når vi kommer hjem, også de ting, jeg har købt. Nu tager vi lige Bauhaus her som sidste stop. Bauhaus. Var det ikke sådan her, de far skulle have? Nicoline, hun blev væk fra mig, og jeg ved simpelthen ikke, det er jo et kæmpe sted det her. Så jeg ved ikke lige, hvad vi gør. Jeg ved ikke, om jeg skal ned og kalde hende over højtalerne eller sådan noget. Kan man det her? Nå, jeg fandt hende igen. Vi skal se, om de har den der gode der. Det har de ikke. Goddag. Lige meget. Så er vi kommet hjem igen, og det er faktisk blevet mørkt udenfor, fordi at da vi kom hjem fra Aalborg, der besluttede vi os lige for at skifte vinterdæk på min bil. Ikke vinterdæk, vi fik skiftet til vinterdæk på min bil. Så vi har faktisk ikke kigget på alle vores ting endnu, men det er så det, vi skal til nu. Hvad er det for noget? Ja, hvad er det for noget? Vi kan lige starte med mine ting her. Jeg har købt noget tøj. En grøn rullekrav, lidt ligesom den, jeg er på nu. Og nu, når det er begyndt at blive vinter, så er det rigtig rart at have. Så nu købte jeg en i grøn, og den kostede 50 kroner i H&M. Så det var lidt af et steal. Så har jeg købt en frakke. Jeg synes faktisk, den er ret fed. Det var også i H&M, og den kostede altså 100 kroner. Og det er jo fandme billigt, altså. Og så havde jeg fået en vinterjakke af Nicoline, som jeg valgte at bytte. Fordi at jeg er et utaknemmeligt svin. Det endte faktisk med, at vi valgte at købe en anden en. Og det ser sådan ud. Og der er fandme dejlig på. Og så er den grøn. Den er meget glad for, at vi ikke... Nå ja, det er rigtigt. Nu matcher vi farven. Så det var det, jeg havde købt, de tre ting her. Men nu til det, som dagen egentlig har handlet om. Alt, hvad Nicoline har købt. Hun har fandme shoppet, det må man sige. Hun har haft 1000 kroner. Og det er så, hvad man kan få for 1000 kroner, hvis man hedder Nicoline. Hvis vi starter her, så har vi en Margit Brandt. Lysestage hedder det ikke. Hvad hedder det sådan noget? Fyrfast? Nej, det hedder ikke. Ja, er det fyrfast? Fyrfast lys holder til lys. Stange lys. Ja, den er fed. Så har hun købt en stribet skjorte, trøje, bluse. En billedramme. Så har hun købt snøfler. Det var fandme, ja, jeg har oplært hende godt. Da vi var inde i Bilka, det fik jeg ikke lige filmet, men der var vi altså også inde. Vi var inde i rigtig mange butikker, jeg ikke fik filmet. Der spurgte hun, om jeg ville have noget, og så var jeg sådan lidt, jeg skal sgu have den her, fordi den har vi snakket om i 2 år nu, at jeg skal have. Så den fik jeg, og så skulle jeg have en chokoladekalender, og det er altså den her billige 10 kroner chokoladekalender, jeg er vant til at få, da jeg var lille. Det skal jo være sådan en, det er jo lidt nostalgisk. Jeg har sgu ikke brug for alt det der kinder og sådan noget. Så købte hun en lyskæde i billig blomst, tror jeg. Og så har vi købt det faktisk til mit togbaneprojekt. Nu ved jeg sgu aldrig, hvornår man får brug for en lille pistol. Så har vi købt en krukke. Med alt det her, så runder vi altså 700 kroner. Og jeg troede faktisk ikke, hun ville få brugt alle pengene i dag. Så har hun selvfølgelig bare fået resten i hånden. Da vi så lige smuttede ind i Harald Nyborg til sidst, så faldt vi altså over en luksus juletræ på 180 cm. Så altså lige så høj som mig. Og den kostede 500 kroner.
Så vi valgte altså lidt ekstra penge i puljen og få et ordentligt kunstigt juletræ. Og så skal vi købe en julelys til den en gang. Måske i år, måske først næste år, det ved jeg ikke endnu. Det skal være sådan noget twinkly julelys, hvor det er sådan noget, hvor det kan skifte farver og sådan noget mega fedt. Det var Nicolines indkøb for i dag, på min regning, kan man sige. Er du tilfreds? Ja. Det var godt. Du skal fandme ikke vente dig til det i hvert fald. Det var sidste gang. Det var sjov. Anyway. En ting. Hvad? Jeg har ikke fået blomster. Du har ikke fået blomster? Ja, det du siger til mig nu. Det kan jeg godt se. Alle sammen, I skal bare give jeres kærester og koner og flød og alt der. I skal bare give dem blomster, fordi at 1000 kroner at bruge på shoppen helt af, det er ikke nok. Det er ikke nok. Det kan jeg også godt se. Det kunne jeg også godt have sagt mig selv. Næste gang, hvis du tænker at give en dyr gave eller et eller andet sin kæreste, så bare køb nogle blomster i stedet for. Det er meget nemmere. Nå, du er glad for det. Det var godt. Jeg håber, I nød, hvad I så i videoen, og synes, at det var nogle gode ting, vi fik købt. Hvis at I kunne lide at se mig og Nicoline være ude at shoppe, så må du meget gerne like den her video. Du må også gerne subscribe til min kanal, så jeg ved, at du følger med, så jeg lige kan holde lidt øje med dig, ikke? Ja, men jeg vil i hvert fald gerne sige tusind tak, fordi I så med, og håber selvfølgelig, at vi ses i min næste video.